Den her guide ser vi nærmere på at oprette en kampagneboks, som kan bruges på forsider og transportsider og holdlister osv. Jeg har her fundet min afdeling og har i forvejen oprettet en kampagneboks på 50%, og derfor vil jeg have en kampagneboks, som kan sidde ved siden af. Det første jeg gør, det er, at jeg logger ind i Sitecore. Her bruger jeg jeres enhedsnummer og brugernavn, og naturligvis logger I ind via skrivebord. Når vi kommer ind på skrivebordet, klikker vi på Sitecore-ikonet og går i indholdsredigering. I indholdsredigeringen redigerer vi ned til vores afdeling og går i lokalmappen. I lokalmappen kan I se, at jeg i forvejen har oprettet en lang række mapper, hvorunder der ligger forskellige bokse. Det vi vil gøre nu, det er, at vi opretter en forsideboks. Derfor står jeg på min forsidemappe. Vil I selv oprette en map til de enkelte områder, så stiller jeg bare på sidemoduler og klikker på den, der hedder sidemoduler. Herefter opretter I en boks, eller en mappe. Den kan hedde forside, den kan hedde foredragsholder osv. Det er helt op til jer, hvordan I laver strukturen. Jeg går herind og vælger kampagneboks, og den kalder vi for yoga. Jeg vil nemlig lave en om yoga. Jeg står nu på kampagneboksen, eller yoga, og åbner generelt indhold. En kampagneboks er udformet stort set ligesom alle andre sider i Sitecore, så derfor skal vi først angive et emne. Det kan være yoga. Overskriften kunne være få mere energi. Og så kan vi udfylde en tekst. Eksempelvis yoga giver sundhed, glæde og overskud i hverdagen. Det er op til jer, og det er et meget redaktionelt ansvar at finde ud af, hvor lang en overskrift kan der være. Går den i 2 linjer, går den i 1? Hvor meget tekst kan der være i det? Der er ikke nogen umiddelbare regler for det, men det handler meget om, hvor meget kan der vises. Når vi indsætter billedet, så skal bredden gerne være 470, og højden skal være 314. Hvis vi klikker på gennemse, og klikker på vores træ herover, så går vi ned i vores billedkartotek, og jeg finder en i billeddatabasen af noget motion og noget yoga, og vælger den her nede. Der står 470 x 314, den som passer til alle tre. Det er nok den rigtige, og skal have fundet noget yoga her. Der var en yogadame. Når jeg har det rigtige medie, så trykker jeg vælg medie. Så skal vi have indsat et ikon. Det er kun, hvis jeg har lyst til at have ikon på. Jeg synes, det er meget pænt, så derfor går jeg gennemse. Kommer ind i mediebiblioteket igen. Klikker på træstrukturen. Klikker på boksikoner. Og dem, der lige er tilgængelige pt, det er et Facebook-ikon og en spiral. Spiralen passer nok bedst her. Jeg klikker vælg medie. Længere ned, her har vi links. Og links kan være interne links, det kan være medielinks, det kan være eksterne links, altså skal de ud af huset, forsøger I at kommunikere noget, der ligger på andre sider. I det her tilfælde vil jeg bare have dem ind på min yoga-menu, så derfor trykker jeg indsæt link. Det er et internt link. Her kan I se, så står der Sitecore til at starte med. Det er fordi den søger i Sitecore-databasen. Så skal I ind på indhold, og ind på hjemmesiden, ind på FOF, ind og finde jeres afdeling, finde jeres kursusoversigt, og jeg vil gerne have dem ind på yoga. Det åbner en linkoplysning. Her kan I skrive en tekst til linkbeskrivelsen. Oftest vil det være læs mere, der giver rigtig god mening. I tilfælde af, at I linker ud af huset, skal man vælge den, der hedder blank. Det betyder, at man åbner en ny side, eller en ny fane. Så det vil sige, at man ikke mister kunden undervejs. Vi bruger bare select target og trykker indsæt link. Så skal vi have taget stilling til boksbredden. Som tidligere så sagde jeg, at jeg brugte den 50%. Det er også det, jeg som udgangspunkt gør, og det er fordi, jeg i forvejen har en boks på forsiden. Man kan bare klikke over og vælge 33%, men jeg bibeholder den i 50%. Så er der 2 andre ting, vi skal tage stilling til.
Skal man vise billedet som baggrund i hele boksen? Det skal vi ikke i det her tilfælde. Jeg vil gerne vise teksten. Skal der være en knap på? Det synes jeg bestemt, der skal. I en senere vejledning kommer jeg til at vise, når billedet fylder hele baggrunden, hvad forskellen er for det. Nu har jeg oprettet min boks, vælger gem og stiller mig på mine forsidemoduler her og trykker udgive elementer. Jeg lavede tidligere en rettelse i et af de andre boksfelter, så derfor udgiver jeg lige på toppen. Jeg har nu oprettet det element, jeg skal bruge forsiden, og går op på afdelingens forside. Her pakker jeg sammen, så jeg kan se tingene, og åbner sidemoduler. Den første, der ligger heroppe, hedder brød. Og det er egentlig ved siden af den, jeg vil placere mit sidemodul. På forsiden har vi 3 steder, vi kan placere moduler. Det kan være i toppen, det kan være i midten, og det kan være i bunden. En god hovedregel er at placere ting, der passer sammen. Det vil sige, har man en karusel eller en stor billedboks, er det ikke noget problem. De fylder i hele bredden. Men har man en 33% boks, skal man være meget opmærksom på at have 2 andre 33% bokse, så de fylder hele sidens bredde. Ligesom når man har 50%, så skal man vælge en 50%. Jeg klikker ned i min lokalmappe, ned på min forside og vælger min yoga. Den lægger ind ved siden af brød herovre. Hvis jeg flytter rundt på dem her, så er det yogaen, der kommer først. Hvis jeg flytter op, så er det brøden, der kommer først. I det her eksempel, der vælger vi bare lige at sætte den ind, hvor den var. Lukke lidt sammen, så vi kan komme videre i teksten. Og jeg stiller mig på min forside, trykker gem. Og jeg er så nødt til at udgive hele siden. Derfor går jeg ind til at udgive element og delelementer. Det kan godt tage lidt tid i forhold til, at der er hold og informationer på den her side. Jeg kan nu gå over på min hjemmeside, og skal selvfølgelig lige have opdateret. Og vi kan se, at vi har lavet en boks over, der hedder yoga, for mere energi, giver sundhed i hverdagen og glæde. Og der er en læs mere, som går ind til vores yogaside. Så let er det at oprette en kampagneboks. Held og lykke med det.